Podio er et værktøj til at køre de daglige processer, du har i din virksomhed. Det kan være din projektstyring, din kundehåndtering og forskellige andre ting. Pointen med Podio er, at man ligesom selv kan sætte det op, så det er et meget fleksibelt værktøj, der ligesom kan tilpasse den måde, I kører jeres processer på. Podio blev startet for efterhånden nogle år siden. Jeg joinede stifterteamet med Jon Froda og Anders Pollas. Jeg havde selv en anden startup virksomhed lige inden Podio, og vi sad i Hedebygade i en kælder, og Jon og Anders sad i kælderen på den anden side. Og jeg har selvfølgelig følt med i det her Podio-projekt, som på det tidspunkt hed Højst. Og da min virksomhed så lukkede ned, så hoppede jeg på den anden side af gaden og joinede Jon og Anders. Og hele ideen med at lave Podio, eller Højst som det hed dengang, var ligesom at prøve at bruge den tendens, der var kommet inden for, hvad skal man sige, sådan social media på hvad skal man sige, den personlige side, hvor man har set Facebook, man har set blogs, man har set nogle af de her ting komme frem, men man havde slet ikke set det anvendt i virksomheder, altså hvad skal man sige, som et arbejdsredskab. Derudover var den helt store ting dengang, hvilket jeg tror på, det faktisk stadigvæk er, at man i mange virksomheder, især lidt større, havde alle værktøjer var lavet til og måske for IT-afdelingen. Og hvis man skulle lave ændringer i et arbejdsværktøj, så skulle man have en IT-afdeling eller eksterne konsulenter til at rode med det. Hvilket vil sige, at det tog lang tid, det var dyrt, og det var måske ikke så tilpasset. I den anden ende af skalaen, så har man alle de værktøjer, som vi har brugt i mange år. E-mail, Excel-ark, alle de her ting, som vi alle sammen kender, som er utrolig fleksible, men måske virkelig ikke rigtig bygget til collaboration. Og så havde man set et par online-værktøjer begynde, men sådan nogle, hvor de kunne én ting. Det kunne enten være en task manager, eller det kunne være en lille kundedatabase. Men det betød så, at hvis man ville arbejde online, så skulle man åbne 10 værktøjer på samme tid hver morgen. Så hele ideen med Podio var ligesom at bygge noget, der var online, tage fleksibiliteten fra et Excel-ark og kombinere det med styrken af at have en platform, men gøre det sådan, at en almindelig bruger uden IT-færdigheder kunne bygge sine egne apps, kaldte vi det i Podio. Og det tror jeg sådan set stadigvæk er et problem, selvom der er rigtig mange ting, der har ændret sig siden. Så lang historie kort, vi sad i kælderen på Hedebygade. 4 mand, Andreas Havstrup, vores første udvikler, kodede det hele, Anders designede, og Jon og mig, vi hustlede os lidt frem til nogle kunder. Vi lancerede produktet så det her starten af 2009, i sommeren, så lige efter sommeren 2009. John og jeg, og vi begynder at få, den første version af produkter og få de første kunder på. Og det var faktisk vigtigt for os at prøve at bygge en virksomhed, der faktisk kunne stå på egne ben. Jeg tror på også mange startups i dag, at det er nemt at få de der første 1000 brugere på Twitter, eller hvad det nu er, som bruger det produkt gratis. Problemet er bare, at i morgen så er der en anden ny shiny object, som så får de samme 1000 brugere, og sådan følger det bare. Så vi startede faktisk med at få kunder dag 1, og det var vigtigt for os. Både fordi jeg tror på, at den commitment, man får, er anderledes. Både fra os til kunden, som i, at hvis der er nogen, der betaler os penge for at bruge vores produkt, så har vi også et ansvar for at holde det always up og alle sådan nogle ting. Og den anden ting, det var, at hvis man kunne få folk til at betale for sit produkt, så var det også, så havde de ligesom også taget et eller andet commitment i at faktisk at bruge det. Så på den måde byggede vi det op, og vi fik egentlig men vi fik egentlig forlænget en seed-runde fra en fyr, der hedder Ulrik Jensen og Thomas Madsen Mygdal, til at holde i måske næsten 1,5 år. Og det var jo helt klassisk startup, men super sjovt. Jeg kan huske på et tidspunkt brugte Jon 180 kroner, det kan jeg huske, fordi det var nærmest en uges budget på det tidspunkt, på at printe en plakat, hvor der stod, "The power to manage work is back where it originated with the people doing the job." Og det har altid været sådan et Podio-mantra. Jeg tror, der er rigtig mange ting, der har ændret sig i Podio over årene, men en ting, der er blevet sådan relativt fast, det var vores vision, det vi gerne ville med det.
Og jeg tror langt hen ad vejen, det er også det, der har samlet en rigtig mange dygtige folk omkring projektet sidenhen. En af de første dygtige folk, vi fik på, efter vi ligesom os 4, det var Tommy Ahlers, som kom ind og blev vores administrerende direktør, og også investerede nogle penge i projektet. Han havde tidligere lavet SYP, som han har solgt til Vodafone, og har siddet der. Og det var selvfølgelig fedt, både at få lidt penge, men også at få en, som havde noget erfaring og havde prøvet nogle ting før. Og en af de ting, Tommy kom ind med, var selvfølgelig lidt netværk, og igennem det netværk fandt vi vores CTO, Phil Chambers, som havde været hos Quip i Tyskland, har bygget det op, og tidligere Gumtree i England. Og det er jo der, hvor en vision den virker et eller andet sted, når man kan trække måske en af de dygtigste CTOs i Europa til en lille kælder med 5 mand på Vesterbro, som du ved, havde et projekt, der selvfølgelig havde måske 50-100 kunder, men that's it. Men det havde en vision, som var stor nok til faktisk at kunne blive et selskab. Phil kendte, så tog hans leadudvikler med Florian, og vi fandt en anden fyr, Christian, og en tredje Pete fra England osv. På den måde samlede vi ligesom et hold der i sommeren 2010, som nok senere hen blev kernen. Men det hold blev samlet meget på den energi, der var omkring visionen og på hele trenden der. På det tidspunkt skiftede vi også navn fra Hoist til Podio, og det var egentlig ikke, fordi vi ikke ville hedde Hoist, men vi kunne ikke få .com-navnet. Der var en eller anden fyr, Hoist er jo sådan en kran af hejse noget, og der var en fyr i Texas, som havde Hoist.com. Han havde sådan en lille website, hvor han solgte kraner. Vi slog ham op på Google Maps og fandt hans hus langt ude i ingenting i Texas. Og jeg ringede til ham flere gange og spurgte, kan vi ikke købe Hoist.com, fordi om du sælger en kran om året, så meget har du måske ikke brug for en website. Og hver gang så var det bare, my domain name is not for sale, sir. Og så okay, fair nok, vi sendte ham blomster og alt muligt lort, men that's how it goes. Så vi fandt et nyt navn, og vi fandt Podio, som jeg tror alle blev forelsket i hvert fald sidenhen. Vi vil gerne have et navn, der var kort, vi vil gerne have et navn, man kunne sige på tværs af verden. Vi vil gerne have et navn, der betød et eller andet. Podio betyder platform på latin, og det var det, vi havde gang i at bygge. Så det var vi super heldige at kunne få det. Det navnet, kontoret og Tommy og en del af de nye medarbejdere annoncerede vi så i september 2010, hvor vi holdt en stor fest. Og samlede en masse folk. Vi havde længe været sådan lidt under the radar, men det var ligesom en af de første gange, hvor vi sådan for alvor kom ud af 200-300 mennesker på vores kontor. Og selvfølgelig i bedste startup-stil havde vi vores eget band, eller det har vi stadigvæk, som hedder The Podios, som var at spille. Og det var, jeg tror du ved, det her med at samle alt det her, selvfølgelig en ting er festen, men jeg tror nogle gange, der er rigtig mange startups, jeg også har set sidenhen, så er det meget sådan, trapper. Altså man har sådan nogle moments, hvor okay, nu tager vi det til næste skridt, og man har arbejdet hårdt mod det her, og her var ligesom næste gang. Så det var for mig sådan, du ved, der har været nogle gange tidligere, vi har blandt andet vundet en startup award på Island, hvor vi har fået lidt penge og inviteret folk ud også og sådan en stil. Så vi havde det der sådan momentum i at skabe nogle ting. At det var måske lidt en funktion af tiden. Nu er der hundredvis af ting, der sker for startups. Der er en hel industri, der laver events og hvad ved jeg, men det var helt sikkert noget, der bragte os frem. Og også i forhold til det her med at have et team, hvor alt var på engelsk, og der var rigtig mange, halvdelen var fra udlandet, så man fik skabt den her sådan familieånd omkring det. Derfra, der gik vi så ud med navnet Podio, og vi ligesom lavede sådan en annoncering af det hele, og man kunne ikke signe op, men man kunne signe op til en demo, og det havde vi selvfølgelig nogle 1000 folk, der gjorde i løbet af det næste halve års tid. Og så blev vi enige om, at vi skulle lancere det her Podio-produkt. Og Phil havde lavet Quip, som jo lidt blev det europæiske version af Hjælp, og vi tænkte, at vi skulle i hvert fald ikke være den europæiske version af noget som helst, så vi måtte drage til Løvens Hule i San Francisco og lancere det her Podio-produkt, sådan at vi, som vi kunne være der. Men udfordringen og det gode i San Francisco, det er selvfølgelig, at der er masser af folk i startup,
Udfordringen er, at der er også et startup, der annoncerer, eller 10 måske, der annoncerer sig selv hver eneste dag. Så hvordan fanden kunne vi 15-20 danskere, eller i hvert fald dansk firma, tage til San Francisco og lave et eller andet, der gjorde noget. Jon og jeg tog til South by Southwest ugen inden og lavede lidt reklame for det her startup-event. Så vi har lejet et gammelt art gallery på 6th Street i San Francisco. Og for dem, der nogensinde har været i San Francisco, vil de vide, at det er Istegade, som det så ud for 10 år siden, eller 15-20 år siden, med luder og lommetyve og hvad der nu ellers var. Men der var ikke nogen af os, der rigtig havde været i San Francisco, så vi kiggede bare på et kort og tænkte, fedt mand, det er lige midt i det hele, det var billigt og sådan noget stil. Og da vi kom derover, så fandt vi ud af, fuck, det er ikke så godt. Vi havde hørt et PR-bureau, som skulle hjælpe os med at møblere det her, og du ved, få det hele i gang. Da Jon og mig lander fra Austin, South by Southwest til San Francisco, kommer ind, så var det var om onsdag aften eller sådan en stil, og vi skulle åbne den her butik om søndagen og ligesom have den store lancering om torsdagen. Har arrangeret sådan nogle events hver dag. Og Jon og jeg står der var ingen internet, der var ingen møbler, og næste morgen fik vi en mail fra PR-bureauet, at vi siger op, og i øvrigt har vi ikke lavet noget. Så klassisk startup moment, ikke? Man står der, så gjorde vi selvfølgelig, hvad man nu gør bedst, når man kommer fra Skandinavien, og lejede en stor lastbil, kørte i IKEA og købte et bjerg af møbler. Heldigvis har de i San Francisco en tjeneste, der hedder TaskRabbit, som vel et eller andet sted er sort arbejde på nettet. Men vi fandt en eller anden fyr, som vi hyrede til at bygge IKEA-møbler i 2 dage. Og nogle andre folk, som sådan lå op på taget og lavede sådan noget radio beaming, internet og alt var kaos. Men vi nåede faktisk at få hele butikken sat op, og vi havde inviteret hele holdet med til San Francisco, alle fløj ind. Søndag lavede vi så hackathon med Zendesk, Twilio, Yammer, hvad det nu ellers det var, de andre der. Hvilket var fedt, fordi det der med at have en del af communityet, vi lavede sådan en European night eller Scandinavian night eller sådan stil. Men hele pointen det var, og så havde vi hver morgen, hvor vi var ude og dele, vi havde sådan nogle flyers, hvor der stod Love Your Tool, New App Store in Town, og det havde vi sådan hele holdet ude hver morgen og dele ud på gaden, så mega old school. Og hele pointen med det her med at lave en butik, var, at vi selvfølgelig i Podio-produktet har en App Store, hvilket i dag mange produkter har. Men vi synes, det kunne være fedt at prøve at lave en fysisk App Store, hvilket selvfølgelig ikke giver nogen mening, når man er et softwareprodukt, fordi det er svært at putte noget på hylderne, men vi har hele tiden haft sådan en idé om, at det skal være i øjenhøjde. Vi laver det her for the people doing the work, og på den måde skulle det være sådan det der var feeling. Så rygtet gik selvfølgelig San Francisco om, hvad fanden har de der danskere i gang i. Og da vi så torsdag skulle lave den store lancering, så endte vi med lange køer udenfor 400 mennesker, og vi har selvfølgelig fløjet vores band over og sådan en stil, og havde bestukket overboen, sendt dem på hotel, så de ikke skulle lukke festen, eller i hvert fald få politiet til det. Og igen, altså det var sådan en af de der totale defining moments, ikke? Hvor at se teamet, se alle de her folk, var fuldstændig fantastisk. Og det endte selvfølgelig ikke været bedre, end at alle de store blogs begyndte at skrive om os, og vi sad næste morgen på hotellet og prøvede at holde serverne kørende, fordi der var så meget trafik. Det var fedt, og derefter, så kan man sige, så havde vi måske lidt overset, hvad skulle der så ske derefter, og lave noget, men vi endte med at have nok momentum til ligesom at sætte et kontor op i USA. Jeg blev derovre, Jon blev derovre, i hvert fald i en periode, og satte et kontor op, og det var også sådan helt klassisk, du ved, ringe hjem til ens mor og sige, mor, nu bor jeg i USA, og købe 3 madrasser, smide dem ind i baglokalet, og så havde vi et kontor. Men that startup life, det var fedt. Og jeg tror, hvad skal man sige, pointen i det her er jo ikke så meget at holde en fest, pointen i det her med at ture, gøre noget, der er en lille smule off the beaten track, og ture og tage det der bet, som det et eller andet sted var. Det var et sindssygt projekt at åbne en App Store, uden at have noget at putte på hylderne i San Francisco på 6th Street. Vi kendte ingenting. Men på en eller anden måde fik vi ligesom samlet folk omkring os. Og der tror jeg også, at jeg har set mange danske startups, der kommer over sidenhen, som også har gjort cool ting, men nogle gange måske lidt for polite et eller andet sted. Så er det svært at få noget attention.
Derefter tog vi jorden rundt og brugte rigtig meget tid på at snakke med de folk, som var, ambassadører. Vi holdt korte events i måske 18 forskellige byer. Og det er nok en af de ting, som man kan se sidenhen, at mange af de her folk, som blev ambassadører eller fans, eller hvad skal man sige, de har det har virkelig været meget værd. Selvom man kan sige, at det er værd at bruge en time eller to, eller et event på 30-40 mand, ja, måske ikke. Men hvis bare 5 af de mand bliver sådan nogle fans, så har der faktisk masser. Især i modeller, der har en eller anden viralitet indbygget, så kan man faktisk se det. I efteråret 11 er det her så, vi lancerede marts 11, efteråret 11, sad vi i en situation, hvor vi, som alle andre startups, begyndte at overveje, hvad skal vi gøre næst? Skal vi have mere funding? Og kiggede på mulighederne for det. Og på samme tid så kom det sådan nærmest ud af ingenting. Begyndte der at komme henvendelser fra flere firmaer faktisk, som havde interesse i partnerskaber eller mere. Hvilket var sådan ret syret et eller andet sted, ikke? Fordi det var så kort, altså det var nærmest kun et halvt år efter, vi sådan for alvor havde lanceret produktet. Et par af dem var ikke særlig seriøst, men et par var, og en af dem var så Citrix. Så vi begyndte at tale med dem og kørte ligesom parallelspor på det i forhold til funding, og på et eller andet tidspunkt besluttede vi os så for, at det kunne være den rigtige, og det var den rigtige ting. Og en af de ting, der gjorde det, udover det selvfølgelig var det interessant, altså det skal man jo ikke være for fint til at sige rent økonomisk, men den anden ting var faktisk, at de gerne ville have Podio til ligesom at være, vi havde bygget en platform, hvilket er svært at gøre rent teknisk, og måske ikke være videre anbefalesværdigt. Og det havde vi egentlig gjort, fordi vi gerne ville være en selvstændig virksomhed, og vi troede på, at det var ligesom det, der kunne være sådan sustainable. Det sjove er så, eller ironisk nok, var det så måske også det, der var valuable. Så de havde ligesom brug for en eller anden platform, der kunne combine nogle af deres produkter, eller det var i hvert fald visionen dengang. Og det synes vi var interessant, at vi kunne komme ind og være et produkt, der ikke bare var sådan et totalt side project, men noget, der faktisk kunne betyde noget. Så i mere eller mindre præcis et år efter, jeg tror vi lukkede dealen 2. april i 2012, et år efter vi lancerede, blev vi sådan en del af Citrix. Og det er jo selvfølgelig noget andet, men det har været en fuldstændig, altså i hvert fald for mig, som har siddet med ansvaret for både forskellige teams i Podio og i Citrix, har det været super interessant at se. Der er rigtig mange beslutninger, man tager som startup, hvor det i virkeligheden måske ikke betyder helt så meget, hvad man gør. Skal salget eller marketing eje dit revenue, skal whatever. Men når man ser det projekteret op i en stor virksomhed, vores division var 2.000 mennesker, så kan man lige pludselig se nogle af de dynamikker, som på en eller anden måde i stor skala ikke fungerer, eller fungerer anderledes, man havde troet, de ville, når man var 40-50 mand. Så Citrix var i starten, blev vi meget, indlemmet altså hvor begyndte at rapportere ind til de forskellige funktioner af Citrix og lærte en masse. Det interessante ved at komme ind i en ny organisation, der er selvfølgelig, at man som opkøbt virksomhed, så dem, der køber en, er jo typisk ledelsen, som vi har en relativt god relation til ledelsen i Citrix, men reelt set opererer man på, mellemlederniveau. Og det var en ret sjov dynamik at se det her med, hvordan, hvad der foregår på det øverste lag, og hvordan det reelt set bliver modtaget på længere nede i organisationen. Det kan selvfølgelig også være noget af inspirationen til at skabe det produkt, jeg så arbejder med i dag efter Podio, Peakon. Men langt hen ad vejen fortsætter, man kan sige, Podio har jo så været gået fra at være den her startup, hvor man måske skulle finde sig selv og udvikle det hele til at ret hurtigt blive en mere moden virksomhed, fordi man selvfølgelig bliver en del af en stor virksomhedsprocesser, så man har et HR-team, man har et finance-team, du har alle de her ting, som vi måske havde fået lidt senere, hvis vi havde været for os selv.
For 1,5 år siden fik vi en ny chef i Citrix Online, Chris Highland, som er en fantastisk dygtig fyr og har været en stor inspiration, både for mig og også for Podio-teamet. Og han gik ligesom ind og sagde, okay, de har gang i et eller andet rigtigt, de her Podio-folk, men vi har brug for, at de får lov at løbe hurtigere, end de kan, hvis de ligesom er en del af et stort system. Så vi fik ret meget ansvar tilbage, og har testet en masse ting, og for et års tid siden blev vi enige om, at den her klassiske diskussion, vi mange gange har haft i Podio om, sådan, er det et vertikalt værktøj, eller horisontalt værktøj, som alle sammen kan bruge, eller er det vertikalt, hvor du har en industri eller én ting. Det er klart udfordring, når man bygger en platform, at du har den der dynamik, hvor er det alt for alle, eller er det noget for nogen et eller andet sted. Og i stedet for ligesom at prøve at gøre enten eller, hvilket har været den diskussion, vi altid har haft, kom Chris ind og sagde, hvorfor gør I ikke både og? Og så sad vi alle sammen sådan lidt puzzled og tænkte, jo, hvorfor ikke? Så sidste sommer, efterår, begyndte vi, og vi har abstraheret, platformlaget ud af Podio, og har bygget det som et selvstændigt produkt. Og oven på den platform har vi så bygget et andet produkt, som hedder Beagle, som er lanceret nu, som er sådan en proposal writing tool, som egentlig bruger, Podios platform, men er meget specifikt noget for nogle helt specielle, hvor vi så på samme tid har kunnet have hele fleksibiliteten omkring Podio i det Podio-produkt, som de fleste kender og godt kan lide. Så det har været sjovt at se fra sådan en kælder til hele vejen op, og mange af de her moments. Nu snakker jeg lidt om fester. Min pointe var ikke festerne, men jeg tror mange startups, det er sådan noget, det går meget i ryg. Altså nogle gange er der sådan nogle enkelte ting, der gør, okay, så fik vi lige fat på næste ting. Og hvis man tænker på det, så er det jo, altså alt i en startup er jo at sælge forskellen mellem, hvad vi kan i dag, og hvad vi vil i morgen. Og hvis den forskel er alt for stor, så er der ingen, der tror på dig. Og hvis den er alt for lille, så er du for uambitiøs. Så når du for eksempel går ud og rejser funding, vi fik funding fra Sunstone, så skal de jo tro på, at vi kan komme fra der, hvor vi er i dag, til der, hvor vi gerne vil hen i morgen. Selvfølgelig skal det være ambitiøst nok, og der skal være måske en længere plan med det, men det er jo meget sådan en investering fungerer. Og nogle gange, så tror jeg, folk måske mixer det lidt op. Man kan sige, det der så kan sandsynliggøre, at du kan nå det, er jo en eller anden form for traction, eller en god historie, eller et godt team. Så på den måde er det jo, det er måske virkelig ikke så meget sværere end det, så når mange startups så dag også spørger mig, sådan, du ved, hvad skal vi gøre, hvordan skal vi få investment og sådan noget stil. Så sandheden er jo, at investorerne, de kigger efter dig, så hvis du kan vise, at du har lavet god traction, og det er sandsynligt, at du ligesom kan nå dit næste step, og det næste step så er jo også ambitiøst nok til at tage dig til en virksomhed, der faktisk er interessant i en større skala, og ikke blot, en lokal softwarevirksomhed, eller hvad nu end man laver. Altså, i forhold til investering i Podio, så kan man sige, at vi fik investering 3 gange. Den første gang var fra Thomas Mads Mygdal og Ulrik Jensen, som var 2 private seed-investorer. Og det gjorde vi i nytåret 9, hvor vi faktisk startede projektet. Jon, Anders og Andreas havde arbejdet sammen et par år forinden der, og havde lavet predecessor til Podio. Men i og med investeringen kom ind, hvor man ligesom siger, okay, så bygger vi det produkt, vi virkelig rigtig gerne vil bygge. Så man stoppede sådan set udviklingen på det, man havde haft før, og konsulentting og hvad der nu ellers har været for at holde en virksomhed kørende, som meget klassisk, og begyndte at bygge det rigtige produkt. Men fordi vi faktisk havde kunder tidligt, så kunne vi forlænge den finansiering ret meget. Så det var sådan helt klassisk. Altså, det var ikke fordi vi tjente millioner hver måned, men vi tjente nok til, at vi kunne betale huslejen og Andreas' og vores løn. Og på den måde kunne vi netop bygge den traction, apropos trappestigen der gjorde, at Tommy for eksempel synes, det var interessant. Ikke? Det er klart, hvis vi havde løbet tør et halvt år før for pengene, så havde casen ikke været lige så god. Sådan er det jo altid et eller andet sted. Der kiggede vi så ligesom efter investering der
i vinteren 10 må det have været, for ligesom at komme næste skridt. Og der var vi så heldige at finde en investor, som også blev direktør. Og det tror jeg det var super fedt i starten, at alle dem, der havde penge i projektet, de havde også en finger med i projektet. Og det er selvfølgelig lidt drømmetænkning, men der er et eller andet med, at alle sammen har hånden på kogepladen, og alle har også noget i det. Selvfølgelig var der en masse folk, der skulle have alle deres idéer ind, men det gik egentlig efter omstændighederne ret godt. Og Tommy brugte vi jo så ligesom som, det var ham, der så stod for finansieringen, hvor vi endte med at arbejde sammen med Sunstone, som jo er en nordisk investor. Man havde både i USA og andre steder i Norden og England og sådan en stil haft kontakt også. Så selvfølgelig kan man sige, at investering i sådan noget som Podio har været, min far har en lille bilforhandler, som har eksisteret i 108 år, hvilket er meget, meget anderledes forretning. Og nogle gange, når jeg fortalte ham om Podio, så er det sådan, han kunne ikke helt forstå, men tjener I penge, eller hvad? Så siger jeg sådan, nej, men altså, vi løber så stærkt vi kan mod afgrunden, og så håber vi kan flyve, når vi hopper et eller andet sted. Ikke? Og det er jo lidt startup i en nødskal på en eller anden måde, ikke? Og heldigvis kunne vi flyve alle gangene, men that's the game et eller andet sted. I forhold til at få sine første kunder, så tror jeg nogle gange folk tænker for meget skala for hurtigt. Så for os var det ikke mere eksotisk, end vi tog fat i alle dem, vi kendte, og spurgte, om de kendte nogen, der kunne være interesseret i at bruge vores produkt. Så det var rundt at stemme dørklokker næsten selvfølgelig online, og Jon og jeg har også pakket jakkesættet i Jons mors bil og kørt til Aarhus og solgt et eller andet, eller vi har været i London, eller vi har været i Berlin. Så på den måde tror jeg meget af det der er ikke skalerbare ting, man gør i starten. Jeg tror, det vigtige det er, hvorfor man gør det. Gør man det for at lære, eller gør man det bare for at sælge et eller andet? Der var også helt sikkert mange på det tidspunkt. Vi var jo tidligere. Altså det sjove ved Podio, det var, at dengang vi startede, der havde Facebook ikke en wall. Så hele det her, vi havde jo sådan en stream på det tidspunkt, ikke, hvor det synes folk var et mærkeligt koncept, for alle var vant til at få informationsstrøm i den måde, man kender en e-mail på. Der er jo mange af de ting, der ligesom har hjulpet os sidenhen. Google har ligesom lært folk, at det er okay at have ting i skyen og sådan noget stil. Men mange vi kom ud til, de kunne slet ikke forstå det her. Hvis man nu postede noget på den her stream, som vi havde, så skulle chefen jo ind og curate det, inden det ligesom blev published til resten af organisationen. For tænk nu, hvis der var noget, nogen der skrev noget, at der ikke var ordentligt. Og sådan. Altså, det er jo det koncept, der er jo ligesom forsvundet i dag. Så jeg tror, det eneste, der er vigtigt ved at gå ud og lave de her salg, det er, at du er bevidst om, hvad din vision er. For ellers så ender du med at sælge et produkt til en mand og et andet produkt til en anden mand. Og vi kunne helt sikkert have solgt nogle kunder dengang, som også havde betalt væsentligt flere penge end dem, vi solgte til, hvis vi var gået med til at lave, on-premise eller et eller andet den stil, ikke? Og det er farligt, ikke? Fordi så sidder man med en gammel kunde, som har et produkt, som i virkeligheden ikke det, du gerne vil sælge. Så jeg tror, så længe du tør at sige nej, og du har din version, så er det bare at komme derud. Og der er masser af eksempler. Altså, da jeg boede i USA, kom jeg selvfølgelig til at kende en del af de, så for eksempel Airbnb, hvor jeg har en god ven, der har været med mere eller mindre fra starten af. Og dengang var det jo også Joe og Mike, der var ude og tage billeder af folks lejligheder, og sådan så skalere det? Nej, overhovedet ikke. Men var det det, der gjorde, at de ligesom kom det næste skridt et eller andet sted? Der tror jeg, man skal måske lade være med at være alt for bange for at gøre det. Og så er der alt for mange, der bruger alt for meget tid på at tænke over, hvad de skal gøre, i stedet for at gøre det, der skal til et eller andet sted. Ikke? Altså, man kan bruge overvis på at skrive en forretningsplan, men det skaber ikke noget forretning. Jamen fremtiden, for mig i hvert fald, for Podio er fremtiden lys, tror jeg på. Der sker en masse ting, det er et fantastisk team stadigvæk, jeg tror på Podio, det skal nok klø på. For mig personligt, så har jeg startet et nyt projekt sammen med Phil Chambers og Christian, og en fyr, der hedder Dan, som har været Songkick, som er et People Analytics tool, hvor vi gerne vil lave et ledelsesredskab
eller fokuseret på employee engagement. Og det kommer så egentlig af nogle af de ting, vi har set i Podio og Citrix for den sags skyld, hvor vi har set Podio vokse som organisation fra et lille firma, en startup, til 70-80 mand eller sådan noget stil til sidst. Hvor man selvfølgelig har nogle, du ved, når du rammer 50 mand, så bliver det lige pludselig en anden organisation. Du har ikke helt den samme finger på pulsen, som du havde, da man var 30 mand, og så videre, så videre, så videre. Man begynder at få forskellige lag, og man har måske ikke helt den samme ånd, som man havde, da man var 10 mand, hvilket er totalt naturligt. Til gengæld har man heller ikke nogen som helst værktøjer til at prøve at give en noget input og data og indsigt på de her ting. I Citrix havde vi den helt klassiske årlige medarbejdersurvey, som var den klassiske forfærdelige idé om, at alle folk skulle prøve at bestemme, hvilke spørgsmål, så man ender med 90 spørgsmål en gang om året. Sidste år gjorde vi det i slutningen af august, hvor vi havde haft en periode på 2 måneder, hvor vi ligesom prøvede at definere en ny strategi for Podio, men ville ikke have kommunikeret det hele. Første uge i september går vi så ud og kommunikerer det hele, tager hele teamet offsite en hel dag, og du ved, virkelig ind det her nye, hvor vi skifter fra at være 1 produkt til 3 produkter, så en masse forandring. Og i slutningen af oktober, så får vi så resultatet fra den analyse, der har været i august, som sjovt nok siger, at strategien er uklar, der er dårlig kommunikation fra ledelsen osv., men totalt ubrugeligt, fordi at hele verden har ændret sig i den mellemliggende periode. Og det er jo det, der sker med virksomheder i dag. Det er jo, at det ændrer sig meget, meget hurtigere. Hvis man kigger på kundesiden, jamen, så er i virksomheder som Podio eller andre tech-virksomheder, eller alle andre, for den sags skyld med respekt for sig selv, jamen, så er kundetilfredshed jo ikke noget, man måler en gang om året med et datapunkt. Det er jo noget, man hele tiden måler løbende med alle mulige forskellige datapunkter. Men for ens medarbejdere, så fungerer det stadigvæk, som det gjorde for 10 år på kundesiden. Så er det en årlig survey med et datapunkt, og du ved, alt skifter i mellemtiden. Så det vi gerne vil, er at prøve at lave et værktøj, der giver dig meget mere real-time indsigt, og på sigt bruger forskellige datapunkter til at give dig en indsigt i din organisation. Både som leder for at skabe bedre ledere, men selvfølgelig også for medarbejdernes skyld, for at gøre, at folk synes, det er sjovere at gå på arbejde. Så early days, men heldigvis er der mange, der har kunne genkende problemet, når vi er ude og snakke om det. Så here we go again. Jeg tror det klassiske råd er jo altid sådan noget just do it-agtige ting, og det er også rigtigt, og jeg tror på, at man skal tro på det. Hvis man skulle måske sådan lidt dybere i forhold til rådet, så tror jeg, at der sker rigtig, rigtig meget i startup-verdenen nu, hvor det er blevet sådan moderigtigt at være startup, og jo mere man kan lade være med at sove, og man kan lade være med at se sin familie, og der er kommet sådan en eller anden mærkelig idé om, at det handler om at have det elendigt, hvis man skal være en dygtig iværksætter. Jeg har helt sikkert selv faldt i fælden med at knokle for meget, og det kunne jeg godt tænke mig at se nogle iværksættere, som gør det for det rigtige, af den rigtige grund. Lad være med at blive iværksætter, bare fordi du vil være iværksætter. Bliv iværksætter, fordi du har noget, du brænder for. Fordi på det tidspunkt, hvor det begynder at gå ondt, og det gør det for alle iværksættere, lige mange, hvor mange du snakker med, eller der, hvor kurven knækker lidt, inden den så går op igen, jamen, der bliver du nødt til at lave noget, du synes er sjovt, og sammen med nogle folk, du synes, der er sjovt, af den rigtige grund. Så drop ideen om iværksætteri, fordi det er en modeting, og drop ideen om at ødelægge dig selv, for det er der ingen, der bliver bedre om, og gør det, fordi du gerne vil ændre verden. Så vi blev jo høvlet ned af diverse eksperter, Martin Thorborg og alle mulige andre såkaldte eksperter, og vi var nogle lallende amatører. Kommer vi på forsiden af Ekstrabladet og Ekstrabladet.dk, og dagen efter på Børsen, og dagen efter igen på BT. Vi så os selv på tv. Altså første gang, at vi ligesom sagde, nu bruger vi 1 million på markedsføring, og det var en kæmpe beslutning for os at sige, men nu satser vi virkelig. Og det kunne vi jo ikke finde ud af. Vi var 3 helt vildt forskellige folk også, der ligesom var mest involveret. Og det var ekstremt frustrerende på det tidspunkt, fordi at det var hele fundamentet for forretning. Og så til at lave over 25 millioner i overskud. Altså alene den der følelse med, at alt hvad du rører ved i den periode, det bliver sådan lidt til guld. Det var sådan fornemmelsen, vi havde, ikke alt kunne lade sig gøre.